Der har siddet i fængsel for voldtægt. Okay, sindssygt eksempel. Mener du det? Ja. Så undskyld. Undskyld, Tobias. Altså, vedkommende er død nu. Det var min morfar. Ja. Og det foregik i 80'erne. Det foregik før jeg blev født. Ja. Men jeg fandt ud af det, fordi han var med i sådan et brætspil i skolen, og så var det ham, der stod bag på et af de der kort. Mine forældre har aldrig fortalt mig det. Og så lige så har jeg en morfar, som er forbryder. Og det var en mand, jeg så ret meget op til inden, så jeg blev totalt splittet der. Og så har jeg prøvet at forstå det hele mit liv. Okay. Så det er det her med, hvordan man tilgiver noget, der for mig i hvert fald er utilgiveligt. Eller må jeg bare leve med den vrede, jeg har? Har du lyst til det? Nej, det har jeg ikke lyst til. Så skal du tilgive ham. Men hvordan gør man det? Jeg forstår godt, at det er sindssygt svært at tilgive din morfar. Og jeg ryster nogle gange, når jeg taler om ham. Det kan jeg da godt forstå. Ja. Det er et kæmpe traume. Ja. Så hvad er det, jeg gør, hvis jeg tilgiver? Hvad betyder det i forhold til det, min morfar har gjort? Fordi jeg vil ikke ligesom negligere noget ved det, han har gjort. Og det vil jeg ikke skrue ned for. Og det skal heller ikke skrues ned for. Du skal finde, og jeg ved godt, det lyder så frelsagtigt, men når du tilgiver ham, så slipper du dig selv fri. Og så går du ikke rundt med den vrede, som fylder. Og den der sidren, du får... Nej, det gør mig faktisk også usikker. Altså sådan, fordi nogle gange så bliver han lige bragt op, ikke? Jo. Og så bliver jeg enormt usikker. Altså jeg har jo sådan forsøgt at dele ham op i de ting, jeg væmmes ved, og de ting, jeg godt kunne lide. Det er ham, der har sådan åbnet hele verden for mig. Men det er også ham, der har gjort det helt forkrampet og forfærdeligt. Ja. Og gjort min mor så ked af det. Det kan jeg virkelig godt forstå. Så det der, kan man dele et menneske op sådan der? Ja, det kan du godt. Du har gjort det jo.